En lang problem. Meget problem. Det er fandme heller ikke min dag, det her. Er der nogen af de her drenge, du spiller med? Morten, det er min faste marked. Ja. Og Rasmus, det er min svoger. Jeg har spillet på Tofte, så. Ja, okay. Han tager en anden faste marked. Hvad hedder han? Nej, men også det der med, at det er alt. Jeg har det til. Nå? Jeg skyndte mig det sidste sådan den der bedste. Ja. Ja. Det er bare lidt sjovt, når man er til Gipsen. Det er det. Det er det. Har du med dig til kongen? Nej, jeg kan ikke. Ja, men han fra vores top, han er nede sammen med en anden. Ja, lige ved han. Okay. Nej, jeg er ikke så funktionelt. Jeg stiller op sammen med Claus. Nej, det altså, nogle dage, der er jeg også spillet ham. Det er sådan lidt forskelligt. Jeg har sat mig. Jeg kan godt gøre det lige til. Der er nogle dage, hvor jeg bare ikke laver fejl. Så der er fejl. Jeg husker det mest på sådan nogle dage, hvor du bare er flyvende. Ja, ja. Jeg synes, det er ikke lidt særligt. Jeg ser mange dumme fejl. Server. Jeg har 4 dobbelt fejl. Nej, 4. Nej, det er... Så er der noget helt galt. Ja, skal du spille ude i feltballer og få noget sol? Ja, vi har også begyndt at snakke om, hvis vi begynder at tage noget tog. Det er også billigt. 50 kroner i timen. Ja. Det er jo... Nej, det er jo ingenting. Ej, vi giver 500 kroner hver torsdag her, ikke? For 2 timer. Vi kan nøjes med 100 kroner. Ja, egentlig. Ja, det er så rigtigt. Men man skal også lige vende sig til det med lys. Jeg synes, når man har spillet herinde, så er det noget andet at spille på. Jeg har spillet på den ude i tirsdag. Ja, men der er også overdækket, så der har du altså ikke solen i øjnene. Men der er stadigvæk noget med lyset, man ja. skal vende sig til. Ja, men du kan godt, vi har nogle gange, så står man i den ene halvdel, ikke? Ja. Så står du med sollys i øjnene direkte, hele tiden, hvis du spiller på et bestemt tidspunkt. Det er bare ikke fedt, altså. Nå, det skal man også kalkulere, altså ude i feltballet, eller hvad? Nej, også i tirsdag. Okay. Fordi der går det lige ned under positionen der. Der er sollys, så står du bare skarpt i det konstant. Hvor bor du hen? Fedt, vel? Ja, okay. Så er du lokalt derude. Ja, ja. Ja, det gør Morten også. Ja. Kender du Tine Valbjørn? Det siger mig et eller andet. Jeg tror, min kone, hun er i vinterbadeklub med hende. Ja, hun er jo en musikflytter nærmest. Ja. Og så Ulla Fredskov. Ja. De er jo lærer på gymnasiet. Ja. Men Valbjørn, hun har bare været meget engageret i det der korbræt. Ja, jo. Det er også fedt. Det er pissefedt. Ja. Jamen, det gjorde jo lige, at folk de blev brune. Ja, præcis. Så er det jo også fedt at se om morgenen i weekenden, så er det trikot. Det er også for en dueband. Ja, det er sindssygt. Der er booket, mand. Det er også Københavns priser. Ja. Jamen, det er fandme godt. Ja, vi køber også rigtig tit lige sådan en rest sådan der. Kæft, det smager godt. Ja, det er det. Og de der kager, de har, men kæft, de er dyre. 40 kroner for en snegl, ikke? Ja. Min største last, det er butterdej og croissanter. Og dem, de laver derude, det er bare sådan helt meget. Det er, når jeg virkelig skal have. Ja. Og det er jeg skal have sådan en citron-birk i snegl. Ja, de er også gode. Ja, de er gode. Men så er det 36 kroner, det koster. Og det er godt mærke, det er sådan noget ud at spise. Ja, men det er sindssygt, fordi vi kan lige at op næsten hver søndag, ikke? Ja. Vi har på markedet, der henter vi bare sådan en franskbrød, men du ser dem foran dig. Ja. De køber for 500-700 kroner. Alle sammen. Altså. De der tandlægefruer, der tager forholdet ud til deres sommerhus. Ja, lige præcis. De køber stort. Ja. Jeg køber noget til kaffe, så køber de. Ja. Det er helt sindssygt. På den måde er det jo en interessant forretningsmodel i forhold til deres
beliggenhed. Altså, Ja. jeg tror ikke, det er alle, der tænker. Men det er også selvom det. Ham Jakob, der gik det da egentlig også okay, gjorde det ikke det? Det var Simon. Simons brød. Jo, men der var så mange. Han var kun, du ved, det var kun brød, han kunne lave. Ja. Altså, det var nærmest kun brød, han lave. Ja. Og så havde han, jeg tror, han havde en croissant eller sådan lidt andet. Okay. De har jo kæmpe udvalg. Ja, det har både af boller og brød og alt muligt. De skulle have slået sig sammen med de der F ude i Ebeltoft. Ja. De kan nemlig lave kaffe. De lavede pissegod. Ja. Den kaffe, de har i badet, det er bare dyrt. Det er bare dyr filterkaffe. Jeg gider ikke engang at købe det, fordi hold kæft, man. 400 kroner for et kilo eller sådan et eller andet. Det er fuldstændig sindssygt. Jamen, jeg tænker, det de serverer i bageriet. Ja. Altså, jeg tænker, du skulle da godt lide, når det nu er sådan noget fejlsmækker og brød, så kan det godt lige op til noget kaffe. Ja, ja. Altså, få en espresso-maskine. Nå, er det bare sådan en filterkaffe? Ja, det er mit klare indtryk, det her. Ja, men det er jo også sindssygt god Fortjenstniveau. Nej, jeg tror satan en med, jeg tror der er i hvert fald 100.000 kalorier i sådan der sådan. Ja, det gør det. Jeg så omsætning. Ja, omsætning, ja. Det er satan en måde. Jeg tænker bare, når folk alligevel har penge op ad lommen, og det har når det er i det værd. Så er det svært på rigsmændene. Ja, så tager man også lige sådan. Også fordi de sidder og hører til der, der kører cykelturen ind til Aarhus eller nu Aarhus, og står derude og står der, de vil også gerne have en god kop. Ja.